Nu kommer øvelse nummer 1. Den går sådan her. Jeg viser lige med fingrene først her. Det er din højre fod, venstre fod. Højre, venstre, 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 højre, venstre. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nu viser jeg dig det ude på gulvet. Start med højre ben og frem. Højre, venstre, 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 højre, venstre. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Det du skal kunne nu, det er bare at sætte fødderne sådan her. Du behøver ikke tælle. Det er først næste gang. Vi starter med højre fod. Højre fod frem. 1. Sådan her. Det er det, du skal kunne. Jeg viser det en gang til. Du skal kunne det her. Kig på mig. Du skal gøre det samme.